Mit navn er Hanne Skovsgaard Pedersen. Jeg er uddannet dyrlæge og ansat hos Calvex. Calvex udvikler og leverer løsninger til kalvens første levetid med henblik på at sikre en god sundhed, optimal holdbarhed og høj produktivitet i livet som malkeko senere hen. Calvex er hver dag i kontakt med kvægbesætninger i forbindelse med kundebesøg og faglige arrangementer. Og vi har derfor også et ansvar for at medvirke til at mindske risikoen for smittespredning. Både mellem besætninger og internt i den enkelte besætning. Mit navn er Debbie Lund Meinke. Jeg er ansat som salgskonsulent i Calvex, og jeg besøger kunder hver dag. Hos Calvex har vi interne retningslinjer for, hvordan vi mindsker smitten ved besætningsbesøg. Vores retningslinjer er trykt på et skilt, som hænger synligt i vores biler for både kunder og ansatte. Ved besætningsbesøg tager jeg altid overtræksfutter på, inden jeg stiger ud af bilen. Jeg har 3 forskellige slags futter med forskellige holdbarheder, alt efter hvad jeg skal i besætningen. Vi kontakter altid ejer eller personale inden indgang. Vi ifører os desuden engangsdragt og engangshandsker, hvis vi skal i kontakt med dyrene, f.eks. i forbindelse med kalvemålinger. Som udgangspunkt håndterer vi de yngste dyr før de ældre, for at reducere risikoen for smitte til de yngre og mere modtagelige dyr. Og vi undgår generelt kontakt med syge dyr. Mit navn er Lars Kjær. Jeg er servicetekniker hos Calvex. Min arbejdsdag består i at servicere Calvex kunder og sikre mig, at deres maskiner fungerer optimalt. I løbet af en arbejdsdag besøger jeg mange besætninger for at lave servicetjek, skifte reservedele og udføre diverse reparationer. Rengøring af vores maskiner og udstyr har stor fokus, både af hensyn til maskinernes funktion og holdbarhed, og af hensyn til hygiejne og smittebeskyttelse. Det er vigtigt, når jeg kommer ud på gården, at jeg sikrer mig, at jeg altid har handsker, overtrækssko og en overtræksdragt med. Og jeg har også et ekstra sæt tøj med, hvis jeg skulle være uheldig at blive så beskidt. Så jeg altid er ren, når jeg kommer på gården, men jeg har også mulighed for at komme i rent tøj, når jeg kører herfra. Selvom jeg har overtrækstøj med i bilen, er det rigtig rart, når jeg ankommer til en besætning, der er tydeligt skiltet med, hvor de har deres støvler, overtræksdragter. Det gør det nemmere for mig at komme i gang med reparationen og undgå at komme til at lave en smitterisiko. Når jeg får besked fra kontoret om et nyt kundebesøg, får jeg samtidig at vide, om besætningen er smittet med sygdom, f.eks. salmonella. I det tilfælde forsøger vi at planlægge besøget sidst på ruten. Det er vigtigt som virksomhed at have klare og simple procedurer, så man kan sikre en god smittebeskyttelse, samtidig med at man kan udføre sit daglige arbejde. Det øger chancen for succes. Smittebeskyttelse har størst effekt, hvis vi gør det sammen.